Hvorfor lader bilen ikke med det, der står på ladestanderen? Det er jo faktisk et rigtig godt spørgsmål. Lad os prøve at se, om vi kan få givet en forklaring på, hvad er det, der sker. Vi skal have fat i et helt basalt grundprincip. Og det er, at det altid er bilen, der bestemmer, hvor meget den lader inden for de rammer, laderne giver. Så for eksempel her, så har vi en lader, der kan give op til 300 kW. Men hvis vi går ind og kigger på den bil, der står her lige nu, så lader den med 111 kW. Så det er altså 111 kW og ikke 300, som der står. Og det er fordi, det er bilen, der bestemmer, at vi lige nu, så skal den levere 110 kW til den. Og hvis vi kigger herover på en anden bil, så kan vi se igen 300 kW. Men lige nu, så tager bilen 85 kW. Vi kan se, at hans batteristatus, den er lige nu 55% og stiger. Og det her med batteriprocent og meget effekt, det hænger rigtig meget sammen. Lad os prøve at kigge på det. Som jeg sagde, så er det jo virkelig meget betydning, hvor er vi henne i det, der hedder SOC, altså state of charge, eller bare, hvor opladet er batteriet. Den vi prøver at lave her, er hen, hvor vi har 0% på batteriet her, og 100% batteriet her, og så har vi ladeeffekten i kilowatt, hvor vi for eksempel herover havde en 300 kW lader som det maksimale. En normal ladekur kan meget hurtigt se sådan her ud for en bil, hvor at den vil ret hurtigt kunne stige, så ligger den over en lang periode op til sådan 80%, alt efter hvad sådan en bil, og så begynder det at falde, og ved de sidste ved 100%, så falder det ret meget. Så I kan se, at den her bil, hvis det her var en bil, der for eksempel havde 50%, så det vi har her, så vil vi lade med måske 160 kW, hvis det er det, laderen kan, for det er jo inden for rammerne af laderen, og så vil det begynde at falde. Så den her bil her kan ikke på noget tidspunkt lade med 300 kW. Der er der faktisk ikke nogen biler endnu, der kan. Det, der er det helt specielle, og det er den røde, vi har lavet, det er, at hvis man nu kommer ind med kolde batterier, så er der simpelthen nogle fysiske love, som siger, at vi kan ikke lade lige så meget. Så nu kan det være, at ladekurvene ser sådan her ud. Og det er derfor, at nogen de tager og kommer ind et sted med det, vi kalder kolde batterier, og så tænker de, hvad hun sker der med min bil, den lader kun med 40 kW eller sådan noget, så er der ikke noget galt med noget som helst. Men det er simpelthen bilen, der ikke kan eller vil lade med mere end for eksempel den røde her, hvor normalen for den, det er den sorte. Det kan også godt være, at omvendt, at det er for varme batterier. Det kan ske især på nogle af de lidt ældre biler. Så for at beskytte batterierne og beskytte sig selv, så sætter den ladestyrken ned. Så ladestyrken er altså ikke, hvad der står på laderen. Det er egentlig bare rammerne, laderen har. Ladestyrken, det er bilen, der bestemmer, hvor den er henne i forhold til, hvad den kan lige nu. Og rammerne kan jo hele tiden ændre sig. Nu for eksempel, når der kommer to biler på her, så skal de jo deles om de 300 kW. Så nogle lader, så vil den hedde 150-150. Andre lader, de kan finde ud af at fordele det, alt efter, hvor meget den ene bil og den anden bil har brug for. På den her lader havde vi jo 300 til deling. Det er ikke noget problem, fordi den ene bil, den lader lige nu med 70 kW, og den anden bil lader med 80 kW. Begge to, de er ved at være ret højt op i ladestatus. Og hvis man husker den kurve, jeg tegnede lige før, der er vi på vej meget ned. Faktisk kan man sige, så vil det tit tage lige så lang tid at lade fra 80 til 100%, som fra 20 til 80%. Så når man er på tur og ude af rækkevidde forlænge, det er jo det, man gør, når man lader med de her hurtigladere, så er det egentlig for ladet til 80% som regel, og så ser at komme videre, fordi det tager for lang tid at lade fra 80 til 100%, så skal vi lade nogle andre komme til. Nu er vi lige stillet ved os ved en anden hurtiglader, og som man kan se her, så står der 50 kW. Så nu vil det jo for rigtig mange biler være det, der kommer til at bestemme, hvad det er, bilen kommer til at lade med. Fordi nu vil vi jo sådan set jo sige om 50, og det er jo det maksimale, så ladekurven vil gå op, alt efter hvor vi er henne på bilens batteristatus, og så vil den jo blive ved de 50, indtil det er bilen, der igen begynder at sige, nu skal vi til at nedad med ladet, fordi de fleste biler går jo ned i ladestyrker, hvor vi er nær nærmest 100%. Så igen, det er stadigvæk bilen, der bestemmer, kan man sige, men det er jo inden for rammerne af, hvad laderen kan give. Og her var rammen altså de 50 kW. Når vi er på langsomladerne, så vil det næsten altid passe med, hvad laderen viser, hvis der er et tal på den, fordi der er ret mange standarder, dem er der ikke tal på, og hvad der står inde på instrumentpanelet i bilen. Fordi sådan en lader her, for eksempel, det kan være, den leverer op til 22 kW. Mange af dem er 11 kW. Og det er også det, bilen kan. Jeg har vores skilt her. Og nu kan I se, hvis for eksempel en stander, der kan levere 11 kW, jamen så vil vi lynhurtigt gå op og faktisk hele vejen fra 0 til 100% på batteristatusen lade med de 11 kW. Det vil faktisk lige være til allersidst og lige starten, at det er lidt andet. Det kan også godt være en 3,7 kW,
hvis bilen er en etfaset bil, så lader den med 3,7 kW, og så op her, og så lader 3,7 kW hele vejen. Så man kan sige, det er igen, det er bilens, der bestemmer, hvor meget der bliver ladet, inden for de rammer, laderne har. Men det er jo nogle helt andre, nogle lavere tal, men det er jo også det, der er meningen med dem her. Det er jo overnight charging, eller langsomladning, eller hvad er det, vi kalder dem med dem her. Lad os prøve at optimere lidt på, hvorfor der er en forskel på det, der står på standarden, og så det, der man kan se på displayet, så det er bilen lader med. Altså, først og fremmest så er det den her state of charge, eller batteristatus, hvor er vi henne imellem de 0-100%. Det er en af de helt store, kan man sige, faktorer i, hvor vi ender ved lader. Den næste, det var temperaturen, og der snakker vi ikke kun om udendørstemperaturen, vi snakker også om batteritemperaturen. Begge dele har indflydelse. De ideelle, det er sådan noget 17-18 graders varme faktisk, kan man sige, der har batterierne rigtig godt. Men man kan altså ikke komme lige ud fra hjørnet dernede, og så gå hen og lade max på en bil. En elbil, den skal ud og køre omkring 100 km, før batteriet er oppe og kan modtage den absolut højeste. Så ret hurtigt, så vil ladeeffekten altså sænke sig, hvis batteriet er koldt på en eller anden måde. Så er der selve, hvad laderen kan. Det var den, hvor vi var over besøg 50 kW laderen. Så er det jo klart, så er det lige pludselig det, der bliver faktoren for, hvor meget bilen lader med. Og så var der altså rammerne, som vi snakkede om. Er der en hel masse biler, der skal deles om den samme effekt? Eller hvad det nu er? Hvad er rammerne ændrer sig? Og dermed ændrer det også for bilen, hvor meget vi lader med. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, at det gav lidt forståelse for forskellen imellem, hvad der står på standarden, og forskellen på, hvad der står inde på jeres instrumentbræt. Som I lærte, så er der blevet masser af faktorer, der gør det. Men det vigtigste, det er jo, at der kommer masser af god energi på jeres batteri, så I kan komme videre ud og køre jeres fede elbil.